Men du tog da et par svampe, det var altid noget. tog en svamp. Sjov. Og ja, der skal vi lave den her nye regel, at vi går ind og tjekker, med mindre der er mere end 2 personer. Ej, for dumt det der. Det skal ret meget. Ja, det er jo lige meget, når der er ikke nogen, der kan lave film sådan der. Chop, go. Hvorfor løber Master Yi op fra den spasser, mand? Han er bare dårlig jo, det er det jeg sagde. Prøv at se en score. Han er jo bare feedet for groft. 0-5-1, han har ikke lavet en skid på holdet. Han sidder fast sådan en dag i lang tid. Han feedede early, så han ikke lavet en skid i midt. Hvorfor? Sådan er det nogle gange i livet, Vincent. Så dårlig. Så, nu kan jeg knippe den, mand. Nu har jeg min Guardian Angel, mand. Og lige nede og tager Timo nu. 1-1. Hvis jeg kan nå det. Ej, rammer det lort der, mand. Kom nu, Timo, din lille spasser, mand. Nej, det skulle du ikke have gjort. Ej, det så jeg så nu. Så, vi får Timo nu. Det var så ikke. Hvordan sådan er det? Ej, Vincent. Døde du? Nej, gør jeg. Nu dør jeg. Så bak mig lige op, eller gør lige sådan, så jeg kan hoppe over på dig. Jeg kan ikke hjælpe dig, Joe. Det kan du kunne jo godt, hvis du var løbet så langt væk fra fanden. Altså, så kunne jeg hoppe over på dig. Prøv at se, hvor mange de er. De er 4. Næsten 5 nu, ikke? Så vil du have, at jeg går tilbage til dig og hjælper dig. Hvor vi så begge to dør alligevel. Det er en dårlig idé, Anders. Nej. Ej, slå mig ass, mand. Ja, dø. Kom nu. Tak, team. Ej, nu dør jeg så. Tak, Vincent. Tak. Ja. Ja, tak hedder det så. Undskyld, jeg ikke har mine 15.000 stunts på mig lige nu. Jeg prøver at sige, ja, selvfølgelig. Du skal overleve jo. Ja, det er skæbnen. Prøv at se, de har jo halvt i liv. Hartmann har taget dem. 2 gange. Hvad fanden laver Master Yi? Han løber ind i dem. Han redder mig lige der. Hvad sagde du, jeg skulle købe boot? Boot? Den som jeg har. Dem som Vincent har. Hvad for nogle har Vance? Det jeg skal købe. Okay. Og det er fordi de giver magic resist, og dem du spiller mod, de er mest... Makugo Tarts. Og så Eddie Carey har også... De er jo de dyreste, mand. Ja. Jeg tror i kraftet med det sådan ligesom Convert. Han er lige Makugo Tarts. Ikke. Wow, jeres Anders, han er dårlig. Han er jo ikke dårlig, han har lige fået kill. Anders, du løb lige 1 mod 3 bare for at få Garen. Nå, jeg løber lige tilbage og køber mig nogle sko. Rigtig irriterende at spille med. Ikke fordi du spiller dårligt, men det er fordi du bare rager over andre over det. Ja, Anders, du skal tænke på, at... Der skulle du op vores spot, der er lort, mand. Det er rigtig nok, at vores spot, de er også fucket op, men du spiller heller ikke ligefrem som den bedste spiller. Anders, hvis du har den der... Carpus var den bedste. Hvis det er, jeg spiller med nogle ordentlige spillere, er bare fantastisk, ikke? Men Anders, hvis du har den der attitude indtil vel 30, så får du et hårdt liv. Yeah, you're gonna have a bad time. How about no? Typisk Counter-Strike-spiller. Jeg kan nå at få et kill. Ja, prøv at se, det er det eneste, de tænker på, det er kills. Ej, Typisk Counter-Strike-spiller, hvis man har kills, så er man god. Fuck, det er amusing, det her, mand. Det er da rigtigt nok, det er jo sådan, der i Counter-Strike, for eksempel. Hartmann ville have gjort det. Han er taget alle sammen. Han er taget alle 4 og var ikke død. Jamen, Hartmann er bedre end Vincent. True. Så... Hvad Hartmann?